Jeg har nogle ting på hjerte. Søndag den 3. marts afholder vi et stort trommearrangement i Kulturhuset i Vanløse. Alle er velkommen, det er gratis. Så hvornår er man god til at spille på trommer? Jeg tænker over det stort set hver eneste dag. Elektroniske trommer eller nogle akustiske trommer, prøve nogle bækner, få en snak med folk, som har forstand på trommer, eller folk, som ikke har forstand på trommer. Og jo bedre er du i stand til ligesom at sige, nu er det her, jeg har brug for det her. Bum! Nu er det her, jeg har brug for det her. Der kan man bare se, hvordan det kan gå. Jeg vil spille en ganske simpel rytme. Simpel forstået på den måde, at den ikke er ekvilibristisk eller ikke er særlig avanceret. På ingen måde avanceret. Men den er udfordrende, fordi den kræver utrolig meget disciplin. Jeg er ikke 100% sikker på, at jeg kan løfte opgaven, men jeg vil prøve. Og det, der også lidt er tanken med det, det er, at jeg håber, at de folk, der så står og lytter på det, og ser på det, på en eller anden måde kan ramme det, som jeg stiler efter at ramme, og det er, at når noget gentager sig i tilpas lang tid, så kan der selvfølgelig opstå flere ting. Der kan opstå det problem, at det kan gå ind og blive kedeligt. Men man kan også opnå, at man kommer i en eller anden form for trance, og ligesom finder ud af, at okay, det her, det gynger altså meget fedt. Og nu er det faktisk rigtig, rigtig fedt at blive lige her, hvor vi er, uden at der er noget, der afviger fra det. Fordi så vælter hele korthuset. Det er gratis. Det er Vanløse. Det er søndag den 3. marts. Fra 11 til 17. Dush! Bum! Jeg tænker over det stort set hver eneste dag.